De næste videoene skal handle om Bibelen, den hellige skrift. Jeg har allerede sagt lidt om det i et par af videoene, som handlet om det gamle testamente og det nye testamente. Bibelen fortæller netop om Guds åbenbaring, det at Gud åbenbarer sig selv for menneskene. Og dette er Jukat-Bibelen, den er lidt forkortet, men alle bøkene er med, og der er kommentarer og forskellige vitnesbyrd og tegninger, som skal hjælpe os til at forstå netop den store fortællingen, at Gud har åbenbart sig mange gange og på forskellige måter gennem historien. Så det er grundfortællingen i Bibelen, at Gud åbenbarer sig. Og så er spørgsmålet, kan vi stole på det, som står i Bibelen? Er det sandt, det som står der? Og det vigtigste, vi må huske på da, er at det er netop en fortælling om Gud, som kommer os mennesker i møte. Og det er ikke slik, at Bibelen faldt ned fra himmelen som en fiksfærdig bok, og det er heller ikke slik, at Bibelen blev skrevet ord for ord, mens Gud dikterte hvert eneste ord. Nej, det er netop slik, at Gud valgte forskellige mennesker og inspirerte dem til at genfortælle det, som Gud havde gjort i historien, enten det var møte med Noah eller Abraham eller hvem som helst, som det står om i det gamle testamentet eller det nye testamentet, så er de, som blev valgt av Gud til at forfatte Bibelen, de blev inspireret av den hellige ånd. Og det er også slik vi læser Bibelen, ved at vi åbner vores hjerter for den hellige ånd. Og derfor tror vi også, at det, som står der, er sandt, alt det, som Gud har åbenbart for os. Og så er det også slik, at kirken faktisk, på et tidspunkt, valgte hvilke bøger og hvilke tekster, som skulle høre til Bibelen. Altså, kirken, som har fått den hellige ånd til at lære og vejlede os mennesker, kirken har bestemt, hvilke bøger som skal tilhøre den hellige skrift, Bibelen. Og det er det, som kalles Bibelens kanon, altså den hellige skrifts bøker.